nyt ne plaatsee ne heimaa! Saada vaan! Hvad er det, han er stikker på hier af? Hvad er det, han er stikker på hier af? Hvad er det, han er stikker på hier af? Hvad er det, han er stikker på hier af? Hvad er det, han er stikker på hier af? Hvad er det, han er stikker på hier af?